Okay, tænker jeg, hvordan jeg skal lave min intro. Jeg tror faktisk bare, at det der bliver min intro. Ja, jeg er altså sammen med i dag min lillebror igen. Fordi han har plaget mig så meget, så Mads, kan I godt please komme på din kanal? Kan I godt please lave en collab? Kan vi ikke lave den sammen? Og jeg tænkte, okay, vil du være fair nok, Lukas? Også fordi jeg flytter hjemmefra snart, som I ved, hvis I har set min video i søndags. Så derfor tænker jeg, at selvfølgelig skal vi lige slutte af på en god gammeldags Lukas og Krause collab. Det jeg altså går ud på i dag, det er mega simpelt. Super simpelt. Det er altså bare en simpel draft challenge. Og draft challengen er simpelthen bare, at vi skal prøve at ramme et 195 rated draft. Mere er der ikke til den. Så Lukas, han lægger ud 15.000 coins, bliver altså brugt her, og lad os bare hoppe direkte ind i det. Formation, lad os se, om der bliver noget godt at vælge imellem. Okay, ja, det var ikke ligefrem det bedste. En 4-3-2-1. Ja. Yeah. Lad os gøre det. Kaptajn, let's go. Giv os... Jeg ved ikke, om man... Måske vil det være bedst at køre med Azar, fordi jeg er en Premier League. Ja, yeah, det er rigtigt. Ja, det vil jeg også sige. Næste, okay, well. That's shit. Altså, du har en Premier League-spiller, hvis den er. Oi. Okay. Det var lidt bedre. God, bedre, bedst. Haha, nej, okay. Så nok. Damn, Lukas. Det går ikke så godt. Nej. Oi. Keeper, okay. Men det problem er, at det ikke er Premier League. Så tager jeg bare summer for rating. Ja, det er præcis. Sådan er back. Piqué, okay. Neymar dog. Problemet er, at du ikke har nogen links til, men det kan vi skaffe nu. Det kan vi skaffe. Okay. Vi har en Casemiro. Han kunne godt gå ind i stedet for Ramsey. Ja, lige præcis. Ja, det ville jeg gøre. Altså, rating er høj. 93 rating, det er fucking vildt. Men det er sgu kemien, der mangler lige nu. Lehmann passer perfekt ind på målmanden jo. Næste spiller. Aguero dog. Aguero, han passer perfekt ind på den angriber der. Så kan du bytte rundt på... Lige præcis. Nej. Ikke dårligt. Varane Team of the Year. Okay. Ja, jeg kan jo lige så godt køre mod. Ja, jeg tager det. Ja, køre mod på. Ja, lige præcis. Ja, yeah, ja. Yes. 193. Hey, nu er det bare rating. Nu er det bare rating, det handler om. Men spørgsmålet er... Okay. Det er så tæt på, dog. Det er så tæt på. Udskifter. Amen, for helvede. Spørgsmålet er, kan man overhovedet nå... Kan du udskifte nogle af dem ud? Nej, du kan ikke. Tid til at vælge en træner. Det kan sådan set være fuldstændig ligegyldigt for rate, eller hvad hedder det, kemien er i top. 193 rated dog. Er du sindssyg? Det var et godt draft, det der. Og så alligevel er man bare så langt fra. Det er så vanvittigt at tænke på, hvad det kræver. Men godt forsøg, Lukas. Jo, tak. Draft Paulette. Hey! Så blev det så min tur. Lad os se, vi har af formationen. Nå, ja, uff. Okay, jeg tror, vi prøver den her defensive, for så kan vi få nogle CDM'er ind. Det kan være, der er nogle højre der. Honestly, jeg har ikke nogen forstand på det overhovedet, men lad os bare prøve at se, hvad der sker. Start ud med Scholes. Ayy! United-legenden. Vi tager ham selvfølgelig. Link op med alle sammen, så det giver lidt sig selv. Og passer perfekt ind på den CM-plads der. Lad os starte med angriberen her. Lad os se. Aguero. Det bliver til Aguero. Fin start. Jeg tager Harry Kane her, fordi de får et stærkt link og det samme rating alligevel. George Best er nok vores bedste mulighed her. Jeg skal nok stoppe. Ja, det er ikke så godt. Ikke så godt indtil videre. Altså, kemien er der jo, men ratingen er alt andet end i orden. Og det fortsætter her. Vi får Desailly. Altså, fin spiller, men ja. Lad os tage næste CB her. En syle. Han linker godt. Han linker godt op her med Thiago. Lad os prøve at gøre det. Højre bak. 87 Kimmich. Jeg ved ikke, om man skulle håbe på, at man får en bedre Kimmich måske. Og så egentlig bare tage en rating i stedet for. Men det er måske også lidt et sats. Ja, det vil jeg sige. Vi tager Kimmich. Vi får en Kepa eller en bagmand. Vi tager en bagmand. Hvad mindre vi får noget bedre her selvfølgelig. Og det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Så starter den med jorden. Altså, der er ikke en eneste rødt link, så det er vel noget. En tattage rating, ja. Yeah. Ja, yeah, du har jo alligevel fuld kemi. Det er det. Det er vi nødt til. Vi er nødt til at gå efter ren rating her nu. Vela. Høj rating. Stadig 189 rating. Vi har to pladser endnu. 99. Team of the Year. Cristiano
Ronaldo. Det er så bare alt for sent, at det kommer desværre, og det her, det blev det overhovedet ikke bedre af. 189 rating. Så er spørgsmålet, vi kan få ud af det. Oh well, det ligner ikke, at det bliver bedre end 191. Det gør det officielt heller ikke. Igen, rigtig mange lavt rated spillere, og det er alt for sent, at vi kommer i gang med forskning som Ronaldo for eksempel. Så det kan jo sådan set være lidt ligegyldigt. Vi kan tage ind i hav på træner, så får vi jo så den ekstra kemi ud af det. Så 191 rated. Vi har fået 193, nu er det 191. Altså, det er okay, men der er bare stadig lang vej op til det, vi prøver at ramme. Draft bullet. Okay, 4 forskellige pakker. Så det lykkes et andet forsøg nu, og sidste forsøg samtidig i den her video. Altså, Lukas, hvis du skal have 195 rated nu, så er det nu. Jeg starter med information. Jeg går også med 4-3-2-1. Vi gør det. Vi ligger ud med en Ribéry angriber. Utroligt. Ikke dårligt. Luis Figo. Okay, startede da godt ud. Ja, ikke dårligt indtil videre. Meget bedre start, end jeg fik i hvert fald. Fortsætter med de fornuftige spillere. Fortsætter med de farverige spillere, kan vi i hvert fald sige. Ja. Det havde jeg helt sikkert også gjort. Så der var Ramos. Bobby Moore. Jeg nødvendig sender back her. John Stones. Passer perfekt inde på det hold der. Come on, Neymar. Robertson. Det bliver nødt til at tage. Ja, du er nødt til at tage Robertson der. Endnu en angriber her. Neymar. Ellers skulle man tage Sané. Man burde næsten tage Sané, bor man ikke? Jo. Så kan du få skiftet Christian til ud. Jeg tager Sané. Ja, lad os gøre det. Okay, lidt spiller endnu. Det kan være, det når reddes. Neymar igen. Rating. Ren rating, men det er også fint. Det er altid fint at få nogle af dem ind. Her. Let's go. Okay. Come on. En Cancelo. Det er lidt for ren. Igen, ren og skær rating må det jo næsten være, for du kan ikke rigtig bruge andre alligevel. Nej. Keeper, er det den sidste, eller hvad? Ja. Det er det. That was shit. Okay. Ja, kan vi få det her op på en 192 måske? Okay, vi er op. Ja, det er fedt, der er sikkert mange af jer, der har siddet og set med, der bare har siddet og råbt ind i skærmen, at vi skulle bytte rundt på Stones og Bobby Moore. Det har vi selvfølgelig gjort nu. Og det vil også skabe fuld kemi, men rating ser ikke ud til at kunne pilles ved. 191 bliver det på. Det er faktisk lidt utroligt. Jeg synes godt nok, at det så lidt bedre ud der. Man kan selvfølgelig sætte mig i vejen, men det gør jo ikke rigtig nogen forskel. Desværre, den forbliver det samme. Så en 191, tror jeg, vi må konstatere, at det bliver til. Så 193 og 191 for Lukas, det er godkendt. Draft bullet. Oh well. Draft bullet skal vi bruge på at deltage. Sidste forsøg. Lad os se, om vi kan starte ud af med at vælge af holdopstilling. Der er den her 3-4-2-1. Plejer den ikke at være fornuftig nok? For du får jo teknisk set 4 forskellige kanter der. Jeg kan da huske, den plejede at være rigtig god engang. Præcis. Jeg tror, vi prøver at gå med den. Lad os se, hvor vores første pick det er ender. Okay, Arjen Robben alligevel. Jeg vil sige Depay. End of an era. Hvorfor er Depay? Fordi han har spillet i United. Lad os fortsætte med det. Op på højre angriber her, og vi får en... Der er vi George Best. God gamle George Best. Jeg har ikke tænkt mig at lave en best joke i dag. Det er perfekt. Han ligger fint op med Robben der, og han vil ligegyldigt være linket perfekt op med vores shit angriber, vi får. For fuck's sake. Pogba. Pogboom. 99 Modric, dude. What? Ved jeg, som godt er med til at Pogba. 99 Modric, dude. Please, kan vi få det her til at fungere? Holy shit. Center backs, come on, EA. Hvis vi kører ren La Liga hernede. Eller Chiellini. Det er stadig højt rated. Men hvad så Ramos? Vi skal op og have lidt bedre. Ramos her, come on, man. Come on, EA. Overmars. Yeah. Vi kan lige så godt tage ham. For den har linket op med alle sammen, så det er så nemt. Det var egentlig fornuftigt nok, det er bare ærgerligt, at det så er ikke er ligefrem hans bedste version. Her en Arturo Vidal. Jeg vil sige Kroos. Kroos er det faktisk rigtigt. Ja, det bliver Antonio Kroos, vi tager. Det er godt set. Okay, det gør så ikke nogen forskel, men stadigvæk. Det kan være, det gør det. Vi skal bare have en Ramos. Vi skal have den Ramos. Eller en Ronaldo. Eller en 99 Ronaldo. Og vi kan sætte ham op med det samme, fordi vi har to icons deroppe. Det er vi næsten nødt til at gøre her, to be honest. Lad os se her. Vi kunne virkelig godt bruge en god forsvarsspiller. Vi får det bare ikke. Vi får Sadio Mane. Linker selvfølgelig op herude.
Well, okay. Eller ikke. Vi får faktisk dårligere. What? Okay. Oh, okay, Messi og Neymar her. Og Valencia. Just stop. Just stop it. Stop. No. Just stop it. Sidste spiller. Jeg ved ikke engang, er der overhovedet noget, der kan redde den her draft. Ja, hvis vi får... Ja, hvis vi får kan lidt... Ja, lige præcis. Vi skal have en forsvarsspiller fra Spanien her. Eller bare kan vi... Eller bare shit. Damn! Det var et godt draft i den forstand, at vi fik sindssygt mange gode spillere. Men ratingen er stadigvæk ikke helt der, hvor den skal være. Hov. Og plus så... Ja. 93 rating dog, men kemien er bare overhovedet ikke god nok. Er der overhovedet nogen måde, man kan få den op på her? Ja, prøv at bytte Maneo med Lamar. Hold nu kæft, hvor jeg er smart, mand. Godt søg, Lukas. Hit that like button right now. Nej. Nå. Eller jo, please ram, please smid et like. Og sub til mig, ikke? Nej. Nå. Okay, så det her var det bedste, vi kunne gøre. 93 rating, som sagt, er rigtig, rigtig, rigtig godt. Og vi har fandme så mange gode spillere inden. Specielt på bænken også, men kemien mangler lige. Det eneste, vi sådan rigtig mangler, det var egentlig, hvis der bare var et grønt link mellem de to her, eller vi selvfølgelig bare havde en CB fra den spanske liga. Så det er synd. Det her var ellers også et fornuftigt forsøg, men der manglede alligevel lidt. Altså in the end, så blev det så til et 189 draft, så på den måde lyder det jo ikke særlig godt. Draft bullet, draft bullet. Hey! 3 ud af 4 draft bullets. What the hell, man? Så har jeg så oven i købet en gratis en nu tilbage igen. 12 seconds later. Lad os lige bruge 5 minutter på at lave den. Et sidste forsøg? Ja. Okay, lad os gøre det. Hvad tager vi her? Den her igen, måske? Ej, jeg siger 4-3-3. 4-3-3, defensiv. Lad os køre den. Første spiller. Hazard. Det er nok Hazard. Den ligger lige til højre benet der. Angriber. Oh, come on, man. Højre ving. Come on, EA. Lad os se. Modest. Hvis vi kører Premier League, så er det jo meget fint, han passer ind der. CM her. Come on. Lige okay. Og spar shit igen. Færdig. En Kante. Team of the Year Kante. Linker stærkt op med Hazard. Okay. Kom nu. Nu ligner det noget. Centerback. Let's go. Aspilicueta... Van Dijk. Nej, god. Endnu bedre, endnu bedre. Vensterbak, lad os bare skippe det. Team of the Year Marcelo. Ja, vi tager Marcelo. Tager vi ham? Ja, for ratingen. Ja, vi tager rating. Vi går efter rating der. Det tror jeg er så fair nok. Centerbak igen her. Come on. Davinson Sanchez. Ja. Yeah. Premier League. Passer godt ind. Vi gør det. Goalkeeper. Enten Premier League eller bare en... Courtois. Luis. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Okay. Startelveren kunne være bedre, men lige specielt i det her. Altså, holy fuck, man. Men stadigvæk fornuftigt. Målmanden, lad os se, om det bliver noget bedre. Eller, Lev Yashin, der har vi ham, mine damer og herrer. Let's fucking go. Det er så perfekt, det der. Ham smider vi ind med det samme. Ingen tvivl om det. For en venstre. Tobi Alderweireld. Ja. Spørgsmålet er, ja, vi er nødt til at tage ham. Hvis vi nu knalder ham herude. Okay, det gav så ikke så meget. Altså, I mean, ja, hvis vi simpelthen er stedet for Van Dijk, så er det i hvert fald bedre kemi, så det er vel sådan fremskridt i hvert fald. Lad os se, hvad det bliver til. Vi har også sådan nogle midtbanespillere her, dog. Gasola i stedet for Marino. Gasola, ja, perfekt. Ham smider vi en højere rating allerede der. Okay, næste spiller her. Axel Witsel. Rating. Starter. Team of the Year, Ronaldo, dude. Okay, well. Jeg skal nok sætte mig ned. Næste spiller, come on. Messi, dude. En Messi. Ej, hvor er det sygt. Vi har haft så mange gode forskellige spil. Vi har 98 Messi, 99 Ronaldo. Så har vi Team of the Year Kante, Team of the Year Marcelo. Vi har Lev Yashin på mål. Men det er bare alt for mange forskellige ligaer. Hvor er det ærgerligt. Hvor er det ærgerligt. Næste spiller, vi skal til at steppe op nu. Ronaldinho. Okay? Ja, ind med ham direkte. Direkte ind med Ronaldinho op på den venstre kant. Der må det næsten være. Farvel og tak for i dag, i stedet for Hazard. Okay. Sidste spiller. Sidste chance. Hallihallo, Pelle. Ej, okay. Muligt, det er det samme. For Raheem Sterling. Igen. Honestly. Det her draft tagger. Seriøst. Vi kan få høj kemi ved at sætte Courtois ind der. Men... Okay, Van Dijk der også. Nu... Oi! 100 kemi. Spørgsmålet om den overhovedet kommer op på en 93. Den her, det tvivler jeg meget stærkt på. Hvis vi lige sætter, i stedet for Halsten back der. 193 rating. 193 rating, dude. Det er sådan en godt draft. Det er et sindssygt godt draft. Men kan Munir ikke komme ud? Problemet er bare, jo, men det. Men spørgsmålet er, altså... Hvis man smider Ronaldo ind her, for at se, hvor meget det falder.
i kemi, og det vil ikke engang vælge hovedblive. Oh, det vil faktisk blive 94. Shit, dude. Ratingen er 94. Det er ret vildt. 193 var det bedste, vi kunne få rigtig, rigtig tæt på en 194. Vi ved, ratingen var der. Det eneste, vi manglede, det var sådan set bare lidt ekstra kemi, som man kunne måske have været heldig at få, men desværre så skulle det ikke være sådan. Oh well, det blev det for den her video her, eller for den her foot draft challenge af. I alle 5 foot drafts prøvede vi altså. Vi fik 193 rating. Var det 3 gange, vi fik 193 rating, tror jeg? Yeah. I hvert fald 2 gange, vi fik det. Og specielt i den der til sidst, det var ikke et dårligt forsøg, men alligevel, det viser os bare, hvor sindssygt meget det kræver, og hvor sindssygt meget held det kræver at ramme en 195 foot draft, når man er så tæt på, og så ikke engang rammer en 194. Fuldstændig sindssygt. Men ja, det var stadig spændende. Jeg håber, at I har nyt at se med. Alle jer, der har set med i hvert fald. Og selvfølgelig, min lillebrors kanal er der link til nede i beskrivelsen. Godt hvis I like. Skulle have lyst til at for så fucking reason tjekke hans videoer ud. Så dyk ned i beskrivelsen, og så ser I sådan en lille fint link. Så klikker på det, så whoopty, så kommer ind på min kanal, hvor jeg laver content 24/7. Kun content. Okay. Anyways, andet er der ikke at sige end tusind tak, fordi alle som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem simpelthen lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Jeg er single forresten.